I eat pills, meanwhile. Ja, ja, jeg er klar nu. Pills gone wild. Det lyder fandme ikke rart. Nej! Det er ikke gone wild, future pills. Det er... We're the bag. My name is Dan. I come from Denmark. Det er simpelthen et guldsang. Jeg tror, men når vi spiller sammen, går jeg så Soul Rifle, for jeg har bare noget med, vi går i min shotgun. Nej, jeg finder en hunting rifle, tager den. Nå, har du simpelthen ærligt taget, kvart, hvor jeg siger det. Danmark. Og der er hånden der bag os, tror jeg, ellers er det foran os, jeg ved ikke. Det er jeg heroppe blevet til. Bag os, jeg har den vist. Prøv forfra. Ah, gå nu væk fra din fag. Nej, det gad den ikke. Det er 15 liv, hold da kæft. Ej, der er sige mig pills. Jeg tager også lige nogle pills, for jeg har ikke meget liv. Yeah. You didn't have to. My ass. This sucks. Der er flere pills omkring, så sig gerne til. Det er utroligt med de møl, de stikker deres hoved på min dick. Daniel. De kommer efter ham. Åh, for fuck's sake, ikke den kæle. Hvis du står i vejen, så prøver jeg for, eller så i hvert fald en eller anden pille. Ej, det hedder mig, for jeg er allerede i pilleformat. Nej, pff, jeg har bagved. Nej, men det er bare zombie ind i den her. Det er relativt nemt. Danmark. Hunde. Nå. Jamen, det passer mig. Ah, for fuck's sake. No. Ips. No. Hvordan har jeg været med? Jeg bliver snart nødt til at heal, for jeg bliver pills. Og det kan du måske også, Dan, for jeg kan se, du er på, hvad hedder det, de sidste. Hvad for noget? Hvad hedder det med liv? Jeg kan være med medkit senere, end så videre. Jeg mener også senere. Jeg tror, du gerne vil komme medkits her snart. Wow, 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 wow. Danmark. Hvor? Jeg vil sætte synge sangen, så jeg kan sige det. Wow. Hoppa! Not today, baby. Jeg er skyld i hovedet. Er det ham en zombie? Whoop! Whoops, haha! Whoops, haha! No. Whoops, haha! Hey, man, that's cool! Oh man, you saw my butt, that's awesome! You saw my what? More than zombie. I eat more pills! Hold kæft med jer, drug dealer. Jeg kan også se, jeg savner den her Far Cry 2 system, jeg tager bare en pille, og så propper den i munden. Ja, så var du begyndt så stille. Hello. Ja, det er det gode, men det var det bedste faktisk. Det er små cinematics, når man skal heal sig selv. Ja. Så der var en bevæger sig ikke. Ja, fuck. Hallo. Kan du lige penis? Hallo. Ja, jeg prøver sådan lige. Ah, men for helvede. Hvad så? Excellent. Skal jeg hele dagen? Eller snart i hvert fald. Nej, det er ikke. Han er gået i static mode som Dead Space. Der er røgnet ud af Skype. Ja. Okay, han er i hvert fald stadig ind i spillet, kan jeg sige. Ja, 876 penge. Åh! 900! Hvad fanden har jeg kørt i baggrunden? That's a lot of porn, you got there. Hvad satan har du kørt? Du er helt op på 900 penge. Det var faktisk sindssygt meget. Jeg har ikke en skid køn, det er det der skide min tab til, hvad det hedder, mit lanstik. Det er jo røget ud, så det sådan falder ud i ny og næ. Det er pisse irriterende. Den har jeg også en af mine lanstik. Du må alle få lade. Jeg kan godt se, at min penge den er sindssygt høj.
Den var, ja, ja, den var sådan cirka gang 8 ja, højere end før. Altså 900, åh! Oh! Ja. Det der 900 der, åh! Så congratulations, you can play! Jamen det falder ned, det falder ned nu, det falder ned nu i hvert fald. Now I get some serious porn downloaded, your fuck. Jom, jom, jom. Maximum porn downloaded. For heavy prices, han har hentet mit fundraiser. I skal holde op med at finde ud af mine hemmeligheder, det er bedre. Alcatraz! Her og her. Porno! Porno! No! You found my secret porn, så skyder sig selv, why I profit. The only person I can't count on now is me. It was South Park. South Park. What the fuck? Damn! Let me open the gate. Don't do it! Let me open that ash. Resident Evil 6. Oh, what? Don't! Det værste er sådan, no, da jeg hørte, at Wesker havde søn i den, skad jeg ikke mere. Ja, yeah, Wesker søn. Altså, så gider jeg ikke spille det. Det er sådan, lidt for dårligt plot. What the hell tænkte du på? Og han er sikkert en god gut. Det vil bare være endnu mere dumt. Det tror jeg også, han er. Det er han også. How come you don't make sense? Crash, I love you. Chris, I love you too! Yes, I looked at Looney Tunes! What? The Taco Bell! Looney Tunes! Så var jeg der noget. Smoker. Tank. Smoker her. Smoker my ass. Piss. Get out of my property. What? Then tank. Okay, we can tank. You know what to do. Let me see that, Christopher. Do you like kids? Turn around. He didn't even say like kids. No. Piss. Pump my mouth. Mama! Ah. Under here. Daniel here. Sexy ass here. Then look what you done. They see Daniel. Raping. Hvorfor du? Kan du brækket på? Do I look like one of them? Yep. Yep. Do I look like a hipster? Jeg kan ikke se forskel på død og sorte. That was racist. Fordi yes, de er meget grå, og jeg er sådan... Ja, chokoladefarve, så det forstår jeg ikke helt rigtigt. Wow, what the f... Jeg så lidt, at det Christoffers rigtum blev voldtaget, mens han blev trækket væk. For fuck's sake. Fuck you, devil! Run! Skyd i den der satan, ja. Skal vi gå nedenunder? Nej, vi går herhen. Nej, vi løber rundt i ring heroppe. Oh shit. Dead muck. Nej. Nej, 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 nej. Run, bitch. Run, bitch. I summon trap hole, bitch. I summon red face. Daniel, you do what you do. I see what you did there, so hopper den op til jer. Fuck your ass, woman. Oh, shit. Cheebeck. He's dead. Yeah. And by he, I mean us. Wow, der var en boomer, jeg kunne høre. Og jeg så den, hvis der er sådan. We are set at ash. Down. Thank you. Not a chance. Not a chance, baby. Oh, black baby. Oh, what the, hvad var det? Mere hårde, vi har lige mødt en, og... What's that you say, baby? Oh, bagfra. Kommer der i hvert fald lige tre stykker. Ingen åbenbart misser mit skud. Ja, jeg er på vej. Der er zombier. Bare normal ting. Touch me. Yes. Touch me. I dare you. Go on. Don't be afraid. Touch it. What? Hvad fanden er det, siger det der med touch it? Santa Cohen. Duh. Er det rigtigt? Jamen, jeg kan jo ikke. Min helt. Ah,
Commercials. Commercials. Colgate. Tandpasta. Toothpaste. Det var det der. Brillante vis. Ja, det er det der. Colgate. Nå, hvad fanden var det der tog mig? Colgate. Har du set, Kristoffer? Har du set? Nå. Jeg vil også se en flue. Så der var set, hvad hedder det, med Loyal, med Gandalf. Ja. Because you're worth it. Også Saruman. Ja. Det er også med, hvad hedder det, Voldemort. Colgate. Ah, min knogle. Ah, mit rektrum. Au, mit knæ. Au, Bjørn, han vil lave dig med mit liv. Wow, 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 wow. Ved du hvad? Du skal skyde dem i knæene. Det vil jeg gøre nu. Ja. Hans pæt faldt af. Oh, arrow. Use bullets in the... Jeg skal lige til at skyde den der. Use arrow. For helvede. Det er altså, jeg ved ikke, om du har hørt det før, men jeg ramte kraftedeme på det der Expo GameCon. En med en boom med en knæskal. Amen, for helvede. I Far Cry 3. Sweet. Nå. Rape time, bitch. Ja, om jeg bare... Hvad spørger du da? Jeg kastede en derovre. Kristoffer, du er derfra. Fuck, der er dit fucking knæ. Hold on, witch. Ah, typ. Ej da. Fuck. Og så skynder jeg at lukke døren, lukke døren, lukke døren. Ja igen. Nej, hun står lige... Og så står hun lige i vejen for mig. Ah, min røv. Åh, Jose. Det var tæt på. Åh, fuck, 24 liv. Nå. Dick move. Rock'n'roll! Rock'n'roll efter at vi har været tre mennesker nede og ligge. Juicio Midkid. Damn! Juicio. Det var så random. Jeg tror, jeg hopper ind og sådan.